Velkommen til den læringsvideo. I denne video der vil vi gennemgå det at arbejde med skemaer og hvordan man kan anvende skemaer til brugen af kalkulation eller kvalitetskontrol i sit projekt. Vi har vores lille model fra tidligere, og vi vil gå ind og lave et materialeudtag på væggen. Det gør vi op under View herop og vælger Schedule. Der er forskellige skemaer her, og den vi vil arbejde med her er Material Takeoff. Så åbner der sig et vindue, og her har vi mulighed for at vælge, hvilken objekter vi vil arbejde med. Og vi vælger en væg, og vi vælger så New Construction. Og så siger vi OK. Så får vi mulighed for at tilføje nogle felter til vores skema, altså de kolonner, der er i skemaet. Og vi vælger, at vi vil se, hvilken type. Og så vil vi have mark sat ind også. Løbenummer. Og så vil vi have et samlet areal. Sådan her. På væggen, og så vil vi ind og se, hvilke materialer der er i væggen. Så der vil vi have, først så tager vi materiale, arealet. Det er så at sige, det areal af alle de forskellige materialer, der indgår i væggen. Og så vil vi have en materialebeskrivelse. Og vi kan tage et materiale navn. Og vi tager materiale volumen. Sådan her. Og så kan vi tage materiale pris, sådan. Og så tager vi lige at køre den der material area ned, sådan der, og så ser vi OK. Så vil vi se, at nu har vi information, eller alle materialer af vores vægge i, hvad hedder det, i vores lille projekt. Og det ser selvfølgelig lidt rodet ud, så derfor vil vi gå ind og sortere lidt i den. Det gør vi over i vores Properties Browser herovre, og vælger den hedder Fields, og så vælger vi Edits. Og så kommer vi ind i den samme kolonne som før. Og her kan vi gå ind og enten at sætte filter ind. Det vil sige, at i det her tilfælde, der vil vi måske kun se dem, som har et løbenummer. Det vil sige, de vægge, som har løbenummer, så ser vi mark. Og hvis du så siger OK, så skal vi så lige have sådan der. Grunden til, at det forsvandt før, det var fordi, at vi skal selvfølgelig vælge en kategori herover, og vi vælger selvfølgelig, at de indeholder et løbenummer. Så har vi mulighed for efterfølgende at gå ind og sortere i vores skema. Og der kan vi så vælge, at den sorterer med nummer, og vi tager en blank linje imellem, og så skal vi have en samlet sum til sidst. Sådan. Så kan vi se, at vi har i vores skema nu de fire ydervægge. Vi kan lige gå ind i vores plan her, og så kan vi lige gøre sådan. Vi slukker lige for ham der. Sådan der. Så vil vi se, at hvis vi vælger vores første ydervæg her, har vi mark nummer 1, det vil sige, det er den øverste her. Og den næste, den har vi så 2, og den har 3, og den har 4. Så det er de vægge, vi har valgt at arbejde med i vores skema. Og her kan vi se de forskellige materialer, der indgår i væggen. Så det vil sige, at vi har en mursten, og vi har noget isolering. Og vi har igen noget murværk med noget pus, og så har vi en porbeton, og så har vi en luftspalte. Og der er i alt i den væg her, der har vi 38 kvadratmeter, og vi kan selvfølgelig også se, at der er 38 kvadratmeter alt materiale. Forskellen er så, når vi kommer over i kubik, og her kan vi jo se, at der er forskel på, hvor mange kubikmeter materiale der er i elementet eller i objektet. Og her har vi en materialepris. Vi kan lige gøre sådan her, sådan at
Det ser ens ud. Sådan her. Og her har vi så materialeprisen på de forskellige materialer. Nu vil vi så gå ind og lave et parameter, som kan regne den samlede pris ud på vores bygningsdel her. Så går vi ind i fields igen, og så går vi ind og siger calculate value, sådan her. Og så kan vi kalde den, hvad skal vi kalde den? Samlet pris, sådan. Og så går vi ind her, og så fordi at vi skal bruge arealet til at regne med, så går vi ind og tager area, og så går vi ind og vælger vores materialepris. Så den skal så ganges med vores, skal jeg lige se her, jeg fik sådan, vores materialareal, okay, og så siger vi OK, og så siger vi OK. Sådan her. Så er der lige et lille fif her. Nu kan vi se, der står kvadratmeter her. Det skal vi lige have slettet, fordi den går ind og regner. Det er fordi, vi har valgt area, og så går den ind og bruger betegnelsen kvadratmeter. Så derfor så går vi lige ind her, og så vælger vi lige samlet pris, og så går vi ind i field format. Sådan. Og vælger den der til none. Sådan. Så nu kan vi se, at vi har en samlet pris, og vi har vores materiale pris. Og hvis vi så går ind her og så siger, okay, en mursten, den koster per kvadratmeter. Det kan være, den koster 100 kroner. Sådan. Så vil vi se nu, at i den væg her, type 1, har vi i alt 38 kvadratmeter. Det vil sige, at der er for 3805 kroner cirka i tegl. Og her har man så mulighed for at lave en customize på sit skema. Og det kan man gøre herinde. Man kan for eksempel sige, at hvis vi siger, at den er, hvad skal vi sige, mindre end 1, så skal den være rød. Og vi kan sige, at den samlede pris, den skal være større end 0, så skal den være grøn. Sådan. Og det er simpelthen bare en måde, man kan hjælpe sig selv på. Det vil sige, at når det er sådan, at vi kan se kolonnerne, de er røde, så er det fordi, vi ikke har indfyldt noget data. Og når de er grønne herovre, så er det fordi, at dataen er okay, eller den er i hvert fald udfyldt. Det er så selvfølgelig op til os selv at kontrollere prisen rigtigt. Og så kan vi selvfølgelig lige til sidst her gå ind og så sige, at vi lægger vores pris sammen. Så går vi ind her og samler pris, og så siger vi calculate total, sådan. Sådan der. Så her kan vi se, hvor meget vores bygningsdel den koster. Og det er så hele væggen. Det er de 38 kvadratmeter, så det vil sige, det er ikke per kvadratmeter, det er per element. Og så kan vi så gå ind og sige, okay, isoleringen den koster måske 30 kroner kvadratmeteren, og pudset murværk, det koster måske, det ved jeg ikke, 50 kroner. Sådan her. Og porbeton, den koster måske 200 kroner. Og så kan vi sige luft til sidst, jamen den koster ingenting. Sådan. Og her kan vi så se, at vores væg, den koster ca. 14.500 kroner i samlet sum. Så på den måde, så har man mulighed for at gå ind og lave nogle prædefinerede skemaer og arbejde med skemaerne på den måde her. Man har også mulighed for at gå ind og så gruppere sine overskrifter ved at klikke på overskrift, og så træk musen henover, og så gå op her, og så tryk på group, sådan der, og så kan man skrive en eller anden overskrift. Det kan være, vi skal lige sådan, så skrive, eller hvad man nu har behov for.
Og her kan vi så skrive vores, hvad hedder det, skal vi have sådan, og så skrive vores pris. Sådan her. Så på den måde så har man mulighed for at gruppere sine overskrifter og sit schema, som man har lyst til. Det var lige kort om, hvordan man kan arbejde med schemaen i Revit, og hvordan man kan lave sin egen schema. Tak for nu.